vi går bare i panik, hvis ikke det går. Ja. Hej, det er sommer 2007. Vi er på vej til Bornholm igen. Og der er til gengæld ikke så meget vind i år, og Benjamin han underholder med noget lektyr her, og Louise filmer. Hej. Sådan. Jeg stiger. Hvor vildt. Skal jeg tænde lidt? Ja. Men nede på Haren på havbunden var der meget, meget koldt. Så er det dejligt. Så er det fint. Kan du ikke fornemme, at det drejer helt vildt ind der? Jo, men mor, det skal jeg også. Varme. Hvordan sagde du, når man har skyllet af, ikke mig? Skat. Jo, den gør det også. Jeg kan bare ikke finde ud af fløjte. Jo, så må man godt knipse lege, knips, hvis man ikke kan fløjte. Nå, nej. Jeg kan bare ikke snakke. Det er bare det stykke. Nej, den er god. Jeg tror, den vi finder nu. Skal jeg stoppe den igen? Jeg ved ikke, hvordan det ser ud på film. Men det går meget godt derude af omkring 29 millioner. Og der er lidt buler derude i dag. Og Christoffer han er gået i seng, og Benjamin han har smidt leverpostejen på gulvet. Hvad gør så? Okay, stop, Kenneth. Jeg har en skinneben. Det var Kenneth. Det bløder ud over det hele. Det gør ikke. Nej. Jeg bare fik prøvet til at... Jeg ved ikke, hvad det var. Det var godt nok. Mikkel, den rundt og varme. Det er alt for vildt. Han kan bare det syg! Det er højt båden! X-ray papadonta. Og hvad siger det til det, vi kommer derovre? Jo, vi tager lige hagesmæk, Jonas. Er du klar, far? Ja.